Velkommen til SPQR. Jeg er Sværd Reatus. Vi har haft en meget spændende kamp mellem Spartacus og Priscus. Vi vil nu stille om til de fantastiske kommentatorer Brunus og Fonsekius. Vi står her foran en hvid væg, Hvor der er sket en masse drama. Fordi der har Priscus og Spartacus kæmpet. Nu vil vi se højdepunkterne og kampen. Og vi er klar med kampens første højdepunkt. Her ser vi Priscus og Spartacus i meget, meget intens kamp. De to har virkelig været på tæerne i denne sæson. Især Spartacus. Ja, vi ser nogle indøde detaljer, og det er en god blod. Hvad sker der der? Han er på navlen. Han er bange. Han er bange. Det var helt vildt. Det var kampens højdepunkt, jeg indrømmer. Og så står han og hoverer. Se hvordan det går på ham. Se hvordan Han hoverer han igen. han væk. Hvad sker der her? En manøvre. Prøv at se Det tager sgu hatten af for. Se en fysik. Og endnu en gang. Han er for langsom. Priscus. Godt pareret. Og endnu en gang godt pareret. Han begge to. Så, det må være hans endeligt. Ja, Han går ned. Han er færdig. Han går Han ned. er til tælling. Han dør. Han trækker sig ud igen. Han jubler allerede. Fantastisk. Modstående kamp. Det eneste vi mangler her, det er popcorn og kropsukke. Nej. Okay, mand. Det skal vi ikke påklippe. Det skal fandme med påklippe. Det skal være påklippe. Hvor fanden fik jeg det fra? Du er super. Nej, det var klamt. Okay.